I sommeren 2002 trådte den såkaldte 24-årsregel i kraft. 24-årsreglen begrænser retten til ægteskab med udenlandske statsborgere ved at stille en række krav. For eksempel er der krav til økonomi, tilknytning og bolig, hvis ægtefællen skal bo i Danmark. Og så skal begge parter være fyldt 24 år. Når vi vedtog 24-årsreglen i sin tid, så var det fordi vi kunne se, at der var mange arrangerede tvangsægteskaber, der blev lavet netop med meget unge piger, der havde svært ved at sige fra. Sådan at de ikke kunne sige til deres forældre, det vil vi altså ikke ind i. Det er den ene ting. Og den anden ting er, at det er rigtig dårligt for integrationen, at udlændinge i Danmark gifter sig med en udlænding, får et barn og taler deres oprindelige hjemlandssprog til det barn, der får det svært, når det kommer i folkeskole, fordi det ikke har lært at tale ordentligt dansk. Så det har altså givet nogle store problemer. Danmark har den højeste aldersgrænse for ægtefællesammenførsel i EU, og det har givet opmærksomhed. Mens den hollandske integrationsminister Rita Verdonk har kaldt Danmark et foregangsland, er Europarådets menneskerettighedskommissær Alvaro Robles bekymret over udviklingen. Der er sket et mærkbart skifte i den måde udlændinge og etniske minoriteter behandles på i Danmark, skrev han i en kritisk rapport om Danmarks 24-årsregel. Også Dansk Institut for Menneskerettigheder er bekymrede. De undersøgelser, vi har, der er lavet af SFI, de viser, at de forskellige minoritetsgrupper, så er der i den pakistanske gruppe 4%, der siger, at de har oplevet tvangsægteskaber. Der er stort set ikke nogen af de andre etniske minoritetsgrupper. Så man kan sige, at det er altså et meget, meget lille antal, som føler sig udsat for tvangsægteskab. Og det søger vi så at bekæmpe ved at lave en regel, som gælder alle. Vi har ikke set nogen undersøgelser på, om det faktisk er integrationsfremmende, at man har en 24-årsregel og tilknytningskrav. Men man kan se, at den omvendte tænkning gør sig gældende i en EU-kontekst og i USA og Canada, hvor man siger, at familiesammenføring er i sig selv integrationsfremmende, fordi man får sit økonomiske, sociale, følelsesmæssige, familiære netværk på plads i det land, hvor man bor. Og dermed har lettere ved at integrere sig, fordi man er sikret på alle de punkter. På trods af denne kritik fastholder regeringen, at loven er en succes. Jamen, jeg har talt med unge piger ude på en handelsskole, der sagde, at de var rigtig glade for den her lov, fordi nu kunne de tage loven i hånden, og så kunne de gå hjem til deres far og mor og sige, altså det der med, at vi skal giftes, det går bare ikke, fordi vi kan ikke blive det, før vi er over 24 år. Og så har de med loven i hånden kunne undgå at komme ind i et arrangeret ægteskab. Fra 2001 til 2003 faldt antallet af familiesammenførte ægtefæller med ca. 60%.